Hey Thomas. Hey man. Velkommen. Tak skal du have. Til Forsound. Thank you. Er du frisk på en lille rundvisning? Selvfølgelig. Også. Vi vil gerne få en masse spader og en masse... Spader. Mest spader. Mest spader, ja. Ja. Og forstærker måske. Cool. Vi tager The Grand Tour. Kom med op, dreng. Fedt. Jeg er nu i 25 år, og jeg ejer ikke en Stratocaster. Jeg har aldrig haft det. Okay. Og nu vil jeg fandme have en Stratocaster. Så jeg skal simpelthen finde ud af, hvad det skal være for en. Det er sådan altså en fuldstændig ny guitar, altså. Okay. For Custom Shop. Okay. Og der findes nogle forskellige niveauer. Der er noget, der ser sådan helt nyt ud fra kassen. Ja. Og der er noget, der er helt beatet. Så det er sådan lidt den temperamentsspørgsmål, hvad man synes der er pænt. Ja. Der er mange, der godt kan lide det der Relic segment, fordi at, de føles nærmest som om, de er spillet til. På forhånd, og halsene bagpå, der er ikke sådan for meget lak, og det er sådan slevet af, så det virker som om, at den har fået tidens tand, der frem og tilbage mange gange. Ikke? Så derfor er der rigtig mange, der godt kan lide feelingen på de der, så man ikke får den der high gloss fornemmelse bagpå. Ikke? Det ligner min, den her virkelighed, ikke? Mads? Jeg kan godt jo, det gør den. Jeg kan godt lide, når der ikke er det der lak. Det irriterer mig faktisk. Prøv at hugge den op. Det er lidt shadow, sagt. Det var ikke sagt, når vi står med den samme guitar, så. Er det sådan en her, du har? Ja. Stort set. Ej, hvor flot er det her, mand. Den vil jeg rigtig gerne have hullet op, den her. Den her. Fanden yder. Røg også fed, Mads. Er den det? Hold kæft, mand. Den er 1000 gange federe end min. Er den det? Ja, det er den sgu. Der er halsen for tyk for mig, kan jeg allerede nu mærke. Jeg synes, den der var federe. Min har kun sådan et, min har, hvad hedder det, tre klik system. Ja. Jeg har den. Fem. Men det er jo en 60'er, den der. Ja, ja. Det er jo sådan et rapport for den der mere slim hals, ja. Hvor der er lidt mere chunky i den der. Ikke? Ja, det er så, det er slip 3 for men det gør også lidt ved lyden, så altså, og der er jo meget tilvænding, men det ved du jo sikkert. Ja, ja. At, men, skal du prøve med to? Det lyder det strater. Det generer mig ikke så meget. Jeg har været ude i nogle gange, at lakken nærmest får en til at hænge fast. Ja, det gør det også. Hvor det var fedt blevet. Ja, hvor det var slidt af i pauset. Altså, det er helt klart, at det er bedst, fordi det har været den der hals. Ellers kan der virkelig gå
70'er-hovedet. Ja, det er fra 66 og frem. Ja. Men det er mest kendt fra 70'erne, ikke? Ja. Choice. Det vil sige, at den, Gibson har et kartotek over dem, der har originale 59'er, ja. Som er jo ikke til at komme i nærheden af. Nej. De er så kommet ind til Gibson, dem der har indvildet, og så har Gibson fået lov til at vælge den fedeste af den 59'er, de ja. Kan finde. Ja. Og så er de så splittet ned, kan man sige, så vidt muligt. Ja. Det vil sige, at det er ultralydsscannet, træet, varet, elektronikken er blevet analyseret, alt, og så har de lavet en fuldstændig replika af den ene guitar der. Nå. Og der er lavet 200 i verden af dem. Det er nummer 73, den der. Hvad er det, chef, mand? 44.000. Thank you.
akkord. Sidder meget, meget tæt på halskanten her. Oh, ja. Det skal godt være lidt bøvlet. Men det er jo en mandeguitar, så den forærer ikke så meget. Synes jeg faktisk, den her gemme. Jeg synes ikke, den var så... Lidt tung i det, ikke? Lidt tung, men mest af alt, fordi man er lidt nervøs for, at når man bøjer strengen også, at man springer den, faktisk. Sådan føles det. Okay. Så skal man ned og mindre krop, og så med mere med to hus. Hvad har du der? Jeg synes generelt som Martin, det er jo sådan nogle mandespader. Du skal faktisk arbejde lidt for det. Ja. Yes. Det ved jeg ikke, om noget for dig. Det er ikke noget. Du skal have en guild. Sådan noget Taylor, er det ikke ret blødt at spille på også? For sådan en som Kim måske. Ja. Sådan en har jeg. Så er vi nede i 12'er. Er det sådan en, du har? Ja. Ja, det er det ikke bare en hummingbird? Hvad hedder det? True Vintage. Åh, oh, det er rigtig rart også det her. Men altså, der er mere hook på den der. Ja, helt klart. Den er lidt blødere, ikke? Under. Det er også det palisander for at få mig honing, kan man sige. Ikke? Den er, der er noget forskellige strukturer, det gør også. Du får mere bund og mere klarhed i den der. Hvad hedder det? Palisander? Palisander og rosetræ. Skal vi stemme den? Det er okay. Nå, fedt, sådan en skal jeg ikke have. Det ved jeg. Altså, skal vi videre, Masse? Jeps. Jeg tror også, at Robin Hood tingene har den ude på plads. Ja.
Den lyder jo rigtig godt. Jeg har gjort den på en messe. Ja, sådan en DMS. Pas på ørerne, der var hjemme herude. Eller hjemme? Nej, det var ikke hjemme her. Det var bare den, der var der, og den lyder simpelthen så flot. Det er super godt. Ja. Nå, Mads, jeg ved, skal vi? Tak for det. Tak for rundvisningen. Jeg håber, vi blev klogere. Meget klogere. Og der er en 3-4 guitar, jeg skal have købt. Ja, men jeg booker dem til dig. Ja, det må du gerne gøre. Fedt.